Sommerblomster. Punkt 1. Plant ikke ud, før frosten er over. Nogle af de tidligste ting, du kan plante ud om foråret, det er hornvioler, stedmoderblomster. Og så er det selvfølgelig også alt i det, der hedder løgplanter. Men lige så snart de er ved at være på retræte, så er det, at vi kan begynde at gå afsted med de egentlige sommerblomster, som kan klare sig hele sommeren ind til efteråret igen, når det bliver frost. Og der gælder fuldstændig samme principper, som vi har inde på tidligere. Tip dem lige ud og se, om de ser sunde og friske ud, og er bladene saftspændte, så der er ingen problemer i at gå afsted med dem. Men plant altså ikke ud for tidligt. Når du skal vælge sommerblomster, så er det en krukker, så er det lidt ligesom også at skulle vælge stauder. Vi skal have nogle forskellige strukturer, hvis det virkelig skal spille hjemme i krukken. Selvfølgelig kan du godt plante bare ud af en slags, så får du noget, der er pænt og ordentligt, og der er ikke noget, der provokerer øjet. Men vil du gerne have lidt mere liv i krukken, og der stadigvæk er harmoni i tingene, så vælg noget, der måske går lidt i tone. Og husk altid lige at få blendet noget, der er lidt mere letløvet eller let blomstret ind imellem, sådan så tingene ikke bliver for tunge. Her der har vi valgt nogle fine planter, som både har det lidt stabile og har de fine farver, men igen har vi også lige fået valgt en farve og en lethed, som gør, at det bliver lidt ligesom blomsterbuketten. Og det er det godt må bære, når du også planter hjemme i dine krukker. Prøv at lade dig blive inspireret af de buketter, du i virkeligheden køber hos blomsterhandleren, og plant på den måde. Og husk måske også altid at få lidt, der kan rage lidt op over de andre, så du får lidt i højden, så det hele ikke ligger fladt hen i krukken. Det handler om at bringe noget liv og noget struktur ind i de plantninger, du laver, når du skal plante til i krukkerne. Og det kan du altså gøre på uanseligt mange måder, men her var det bare et lille eksempel.